Hej, velkommen til mit tutorial om, hvordan du får sprays og dine egne billeder ind, så du kan spraye dem ind på Counter-Strike og Condition Zero. Det du først gør, er at åbne et Internet Explorer. Så går du ind på Google og søger på HL Tag Converter. Sådan der. Så tager du bare den første. Og herinde, der downloader du bare filen. Og så installerer du bare det program. Det hedder så HL Tag Converter, det er det her. Når du åbner det, så kommer den her frem. Så siger du Open Image. Tager du det billede, eller finder det billede, som du gerne vil have. Jeg tager bare et tilfældigt et. Så siger du Adjust Image. Så siger du Apply Changes. Transparent View. Og Save Tag. Så vælger du Export to WAT file. Og trykker OK. Så gemmer du den som temp decal.wat. Og trykker du save. Så lukker du bare den her. Finder der hvor du har lagt din fil, eller gemt din temp decal.wat fil. Så siger du kopier. Så åbner du denne computer. Går ind på C-drevet. Siger du Program Files. Finder du Steam. Og så går du ind på Steam APPs. Finder den bruger du skal have sprayen på. Så finder du, så vælger du om det er Condition Zero eller Counter-Strike. Mit det er så Condition Zero. Så siger du C0. Og hvis du har dit Steam på dansk, så er der en der hedder C0 Danish. Og hvis det er dansk, så er det den du skal åbne. Og mit det er så på engelsk, og derfor sidder den bare C0. Så åbner du den, og siger du bare paste. Sådan der. Næste gang du åbner dit Steam og dit CS, så når du er in-game, så trykker du bare på den knap du sprayer på, og så kommer det billede som du har konvertet. Det er mit tutorial. Tak fordi I så det.